Nat, der var jeg inde og kigge på nogle af de billeder, der er blevet lagt på Facebook. Og der kunne man faktisk se, at i for 24 timer siden, der stod I på noget, der var grønt. Det er det, andre de kalder for græs. Jeg vil bare minde jer om det, så hvis I har glemt, hvordan græs ser ud, så kan I gå ind på Facebook. Der er der billeder af sådan noget grønt noget. Yes. Det har været 24 våde, smattede og fantastiske timer. Hvor der er vilje, der er der håb, og her har der været rigtig stor vilje for, at vi skulle have en helt fantastisk stafet. Og det har vi fået. Der er blevet gået, løbet, cyklet, danset, hoppet, spist, drukket, tegnet, redet, tryllet, spillet, grinet og grædt. Vi har været hele følelsesregisteret igennem. Og jeg tror, at det ikke kun er mig, der kan mærke muskler, som jeg slet ikke vidste, jeg havde. For over et halvt år siden begyndte de første forberedelser til årets stafet. Der er brugt mange frivillige timer for at forberede de sidste 24 timers arrangement. Men alle, der i år har knoklet for, at vi skulle have denne her fantastiske stafet, vi vidste sådan nogenlunde, hvad det var, vi gik ind til. Det var der tre brave mænd, der ikke vidste, da Kræftens Bekæmpelses lokalafdeling i Faxe Kommune for tre år siden fandt ud af, at vi skal da have en stafet til Haslev. Der blev fundet et harmonisk team, og der blev skabt det, som nu er gået hen og blevet en årlig tilbagevendende begivenhed her i Haslev. Jeg vil gerne have lov til at sige tak for den stafet, som det gamle formandskab nu har givet videre til os. Og derfor vil jeg gerne se forhenværende formand Niels Hovmand, forhenværende næstformand Niels Christian Jørgensen og forhenværende kasserer William Markussen heroppe på scenen. Har været nogle kolossale fodspor at skulle jogge ud, og det er altså ikke kun på grund af størrelsen på deres fødder. Men at kunne skabe en stafet i en mindre provinsby, en lille stationsby som Haslev, som faktisk er gået hen og blevet Sjællands næststørste, det synes jeg faktisk er lidt af en bedrift. Så det har selvfølgelig været sådan lidt med lidt hjertebanken og kribler i maven, at vi andre vi har taget stafetten. Men vi har fået rigtig god vejledning, og vi har fået rigtig god støtte af de tre mænd, som jo så valgte at stoppe. Niels, det er sket et par gange, at jeg har været nødt til, og jeg står med ryggen til dig, men ellers så... Vi gør sådan her. At jeg har været nødt til at ringe til dig og få råd. Men hver gang så har jeg fået en fantastisk støtte, og jeg er taknemmelig for den måde, at du har givet formandsstafetten videre på. Så tusind tak. Og William, jeg ved, at vores nye kasser, Anne-Grethe Pommel, at hun er der dybt taknemmelig for din råd og vejledning, når hun sidder og skal have styr på ikke bare stafetten, men også alle de penge, som holdene samler ind. Du har været en uvurderlig støtte for hende, så tusind tak. Og Niels Christian, du havde jo sagt stop. Ja. Om det så var de tre charmerende tøser i formandskabet, eller om det er bare fordi, du ikke kan give slip, så har du været tilknyttet formandskabet som konsulent i år. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skulle have gjort uden dig. Om hvorvidt I vil beholde blomsterne, eller om I vil give dem til henholdsvis Kirsten, Marianne og Ellen, som jeg ved, jeres koner,
der også har haft en stor del af æren til stafet for livet. Og blomsterne, dem har vi selvfølgelig fået sponsoreret, og det er fru Blomst i Faxe. Yes. Tusind tak. Jeg vil også sige tak til alle de frivillige, som har knoklet gennem den sidste uges tid, for at det her det skulle blive en succes. Hvis ikke vi havde alle de frivillige, så var der ingen mad, der var ingen underholdning, der var ingen telte, der var ingen toiletter, ingen lysceremoni, ingen lotteripræmier, ingen annoncer, ingen PR, ingen fejdearrangementer og meget, meget andet. Så skal vi ikke give en stor tak til alle de frivillige. Og så er der stafettens styregruppe. Og se, der burde jeg jo have været så velforberedt, så jeg havde sørget for, at de stod heroppe alle sammen bag ved mig. Det var jeg ikke. Men okay, hvis det er det eneste sted, vi har fejlet, så går det nok. Men jeg vil gerne have lov til at sige tusind tak til Lene Nielsen, som har været ansvarlig for mad og drikke. Til Anne Lyngholm, som har været ansvarlig for lysteltet og lysceremoni. Susanne Ulk, som har været ansvarlig for oplysningsteltet. Bente Nielsen, ansvarlig for underholdning og børneteltet. Hanne Lund Larsen, der stod hernede lige før. Nu er hun væk. Hanne Lund Larsen, der er ansvarlig for PR og billeder af stafetten. Jørgen Walter, som er ansvarlig for tryksager, skilte, annoncer og alt det andet. Hans Erik Krog, ansvarlig for logistikken. Lisette Laugesen, ansvarlig for fighterne. Anne-Grethe Pommel, kasserer og ansvarlig for informationsteltet. Anne-Grethe, hun sidder lige nu og tæller penge, og det gør hun de næste mange timer, så vi forhåbentlig, håber jeg, lige om lidt kan få et midlertidigt resultat. Niels Christian Jørgensen, som lige før var heroppe, ansvarlig for hold og så konsulent i formandskabet. Lise Helsted, ansvarlig for sponsorater og næstformand. Tusind tak for det helt fantastiske samarbejde. Og så har vi de seje piger fra His Girls, yes, med 2.821, yes. Og sjovt nok, blandt top 5, der finder jeg ikke His Boys. Det må I gøre bedre næste år. Ja. Så har vi nummer 2, det er familieholdet med 3.680 omgange. Og det vil sige, at det hold, der har gået flest omgange rundt, det er Søs. De er stadigvæk til stede, hvis I skulle være i tvivl. Med 4.169 omgange. Tilsammen har de 43 hold gået 39.083 omgange, hvilket svarer til 16.766 meter. Og det svarer faktisk til en tredjedel rundt om jorden. Det er dælme godt gået. Mens de er ved at tælle færdig, og diplomerne er ved at blive uddelt, så eftersom jeg kunne fortælle, hvor mange de forskellige hold har gået, det betyder så, at omgangstallerne de er aflæst. Men jeg vil opfordre alle til at gå en sidste omgang, en æresomgang for stafet for livet. Og jeg ved godt, det er en gang sølle at komme rundt i. Jeg håber alligevel, I har lyst til det. Og når klokken den er 11.30, og det er den nok ved at være,
Fra kl. 11.30 af, der kan holdkaptajnerne hente holdenes diplomer, hvor også der vil være omgange på, og det er specielt væsentligt for dem, som der har fået sponsoreret omgange. Det kan hentes inde i madteltet.